65 og 8. Nu skal vi have en high five. Så har Pokémon Go gjort det en gang til, at Freja begynder at lave en video i går, og til videoen den kommer ud i dag, så sker der selvfølgelig en hel masse nyt i spillet. Men det er også fint, så laver vi lige en hurtig opdatering her, i stil med nogle af de første event-opdateringer, som jeg lavede i starten på min kanal. Så jeg prøver her at gennemgå eventet sådan lidt hurtigt, og sådan så at I får informationerne lige med det samme. Og allerførst så skal jeg lave et kæmpe shoutout til LeagueDog, der har lavet det billede her, som jeg har frem på skærmen her, der ligesom laver et overblik over, hvad hele eventet egentlig handler om. Og derfor så vil jeg hoppe direkte ind i det og sige, at Adventure Week, det er et stentype event. Så der står her Increased Rock Type Spawns. Det står ikke her, jeg har sikkert sat mit billede hernede et sted. Lige meget. Der er flere stentyper ind over det hele. Og det kunne faktisk være, at jeg lige skulle sige, at eventet her, det er startet. Det startede i går aftes, og derfor ved vi allerede en hel masse om eventet. Og det var helt frem til den 5. juni, så altså en og en halv uge. Og faktisk samme tid, som Latios er her, fordi Latios flyver også væk den 5. juni. Så og ikke nok med, at der er flere stentyper, så er der er nye raidbosser, der passer til de nye stentyper. Og dem har jeg lige frem på skærmen, et eller andet sted, hvor der er plads. Og det level 1 her, der har vi Magikarp, Omanyte og Kabuto, som der kan findes i Shiny. Og det ødelægger faktisk en lille smule lidt overraskende, hvad for nogle Pokémon, der er Shiny. Det kommer vi til om lidt også. Nå. Og så er der Lilip og Anorith i tier 1. I tier 2, der er nogen, der er knap så spændende. Det kender vi efterhånden, men det kunne være, at I ikke har en nosepass endnu. Jeg har ikke fanget så mange af dem, men jeg har trods alt en. I tier 3, der er Aerodactyl kommet igen. Den var også lige hurtigt i Flying-type-eventet, kan man godt kalde det, da nogle af de legendariske fugle her kom frem. Og den kunne også få i Shiny, Aerodactyl. Det kommer vi til lige om lidt. Så er der Shuckle, og så står der både Lunatone og Solrock på. Jeg kan ikke lige huske, hvad for en af de to vi har, fordi jeg har ikke fanget nogen af dem. Vi har ikke begge to desværre, vi har kun den, der passer til vores område. Og det samme gælder nede i tier 5, som I kan se, der står både Latias og Latios. Vi har selvfølgelig kun Latios hos os. Det rimer, og det lyder bøvlet. Ja, vi har Latios og Ho-Oh hos os. Og så i tier 4, der har vi Golem, som der er kommet tilbage igen. Vi har Rhydon, Tyranitar, Aggron og Absol, så den er faktisk rimelig uændret, er den ikke? Jeg ved ikke, havde vi Golem i forvejen også? Det kan jeg ikke huske. Det er i hvert fald vores raid-bosser. Og så har vi fået nogle nye Field Research-opgaver her under Adventure Week, som I kan faktisk se, når I får en research med den, at der står Adventure Week. Og så står der bagefter, hvad vi skal, og de fleste af dem giver faktisk noget Kabuto og noget Omanyte, som vi kan få lov at sidde og fange. Og de giver noget candy og nogle andre gode bonusser. Og så den anden, faktisk, det er ikke den sidste bonus, men det er sådan den sidste store bonus, vi har fået i eventet her. Det er, at vi får 4 gange hurtigere candy med vores buddy Pokémon. Så hvis du havde en 5 km Pokémon, som skal gå med for at få et stykke candy, så er det kun 1,25 km, du skal gå nu. Og selvfølgelig, hvis du er helt nede på 1 km for at få et candy på en Magikarp for eksempel, så skal du gå 200 meter. Så ja, det kan gå rigtig, rigtig stærkt. Og så den sidste bonus, der er her, det er, at vi får mere XP, når vi spinder Pokestops. Både normale Pokestops, men også de Pokestops, der er inde hos centeren inde på de her gyms. Og nye Pokestops, de giver rigtig meget mere XP, og der står på den officielle udmelding op til 10 gange så meget. Det vil sige, du får ikke 10 gange så meget hver gang, men du kan faktisk være rigtig heldig. Fordi normalt, når du spiller et Pokestop, der er helt nyt for dig, så får du 250 XP. Og du kan være heldig, du får 10 gange så meget. Der er både blevet rapporteret 6 gange, 8 gange og 10 gange så meget XP for et nyt Pokestop. Så hvis du er super heldig, så er du inde med at få 2500 XP for et nyt Pokestop. Så under det event her, hvis du kommer et nyt sted hen, hvor der er en masse Pokestops, du ikke har svinget endnu, få et Lucky Egg på, inden du begynder at svinge dem alle sammen. Ellers så går du glip af en masse XP. Nå. Så det sidste omkring det nye event her, og bestemt ikke det mindste, det er sikkert det, som de fleste af jer har klikket på videoen for, det er, at der kommer nogle nye Shinies. Og nu sagde jeg en lille smule i starten, men nu kan jeg sige det, imens jeg får dem frem på skærmen. Så vi har en Shiny Kabuto, og den er grøn. Hold nu helt op. Og dens udvikling, Kabutops, den er godt nok også grøn. Så apropos den video, jeg lavede her, hvad fik I den? I fik den i går med Shiny Levitar, jeg sagde, at den var grøn og langgrøn. Det er Kabuto og Kabutops, der godt nok også. Den er godt nok langgrøn. Det er helt vildt. Det ser så sjovt ud, men det er helt i orden. Det må godt se sjovt ud. Og jeg synes faktisk, det ser faktisk lidt smule sejt ud også. Så det er helt i orden. Så har vi, hvad hedder den? Omanyte. Jeg glemte det lige et øjeblik. Omanyte og Omastar.
som er gået fra at blive blå til at blive sådan lidt, lidt lilla, lyserød, hvad I nu vil kalde det, afhængig af hvor meget lys I har på jeres skærm. Jeg synes den er lyserød, men den er også, det er lidt en mørk lyserød, så det er måske også, vi skal kalde det lilla. Det ved jeg ikke. Og så den sidste, Aerodactyl, kan man også få i shiny, og den jeg synes altså det er lyserød. Men det er den samme farve som Omanyte og Omastar. I må selv bestemme, om vi kalder det lilla eller lyserød. Jeg synes den ser lyserød ud. Og så synes jeg det er så morsomt at kunne sige, at man har fanget en lyserød Aerodactyl eller en lyserød Omanyte og Omastar. Så det var de shiny Pokémon her. Jeg håber jeg har klaret det her nogenlunde hurtigt. Nu skal jeg til at redigere det og lave videoen ud til jer. Så det blev super fedt. Jeg håber også at I synes at det event her, det er super fedt. Så må I gerne give min video en like, hvis I synes det var super fedt. Og vi ses i den næste video. Hej med jer.